Det blev til endnu en 0-runde til Danmark hold B, leveret af Niklas Bundholt Mathiasen og Matador. Tiden er 67,38, og Danmark hold B har 3 runder. På banen har vi fået start nummer 7, det er Lena Amalie Knudsen og Bon Jovi. Afventende har vi nummer 18, Hanna Herskind, og nummer 19, Martin Knudsen. Lena Amalie Knudsen og Bon Jovi starter for det norske hold, der er i forvejen.